Hos Frans Jensen Badeværelser bliver din drøm om et nyt badeværelse til virkelighed. Første skridt er et uforpligtende besøg hos dig, hvor vi sætter os sammen og taler om dine drømme og ønsker til dit badeværelse. Baseret på dette møde modtager du et uforpligtende tilbud, en plantegning og en 3D-tegning af badeværelset. Fordelen for dig ved at vælge Frans Jensen Badeværelser er, at du kun skal forholde dig til én kontaktperson fra start til slut. Du modtager et samlet tilbud og en tidsplan, som vi er garant for. Når du accepterer et tilbud, aftaler vi opstartsdatoen, og herfra kan du forvente, at dit nye badeværelse er klar inden for 1-4 uger. Vi styrer nu alt med alle håndværkere og leverandører. Der føres løbende tilsyn og kvalitetssikring igennem hele projektet, og vi giver dig de fornødne opdateringer. Når badeværelset er færdigt, holder vi en fælles overlevering. For os er høj kvalitet vigtig, så vi sikrer os alle detaljer er lige som de skal være, og du er helt tilfreds. Frans Jensen Badeværelser ønsker at gøre dine badeværelsesdrømme til virkelighed så let som muligt. En kontaktperson og høj kvalitet fra start til slut.